Hvad sker der egentlig med alle dine ting, når du ikke er her længere? Det er jo et ret stort spørgsmål, og den danske arvelov har faktisk et meget klart system, der afgør, hvem der får hvad. Det er et system med et tydeligt hierarki, og skal det vise sig nogle ret spændende særregler. Okay, lad os lige se på, hvad vi skal igennem. Vi starter med det helt grundlæggende, altså arvehierarkiet. Og derfra bevæger vi os videre til nogle af de mere specifikke ting, som tvangsarv, ægtefællens rettigheder, og til sidst en ret speciel regel, som de færreste nok kender til. Godt, lad os komme i gang. Først og fremmest skal vi have styr på det her koncept. Et ret strengt hierarki af arvinger. Det er bygget op i 3 klasser, og det er dem, der bestemmer hele rækkefølgen. Du kan faktisk forestille dig arven som en slægts vandfald. Den starter i toppen i arveklasse 1. Hvis der er nogen der, for eksempel børn, så stopper vandfaldet, så løber arven ikke videre ned til klasse 2 eller 3. Og det her er en helt central pointe. Hvis du har børn, så arver dine forældre eller dine søskende altså som udgangspunkt ingenting. Børnene i den første arveklasse blokerer simpelthen for alle de andre slægtninge længere nede i rækken. Men hvad så, hvis et barn er gået bort før dig? Bliver børnebørnene så bare sprunget over? Nej, overhovedet ikke. Her træder det, man kalder repræsentationsprincippet i kraft. Det betyder, at børnebørnene træder ind i deres afdøde forældres sted og deler den arv, forældrene skulle have haft. Ret smart egentlig. Okay, så langt så godt. Men hvad nu, hvis man skriver et testamente? Kan man så ikke bare selv bestemme det hele? Ja, ikke helt. Loven sætter faktisk nogle ret klare grænser for at beskytte dine allernærmeste. Og det her er et virkelig vigtigt begreb i dansk arvelov. Tvangsarv. Tanken er, at du har et helt særligt ansvar over for dine børn og din ægtefælle. Derfor er der en del af arven, som du simpelthen ikke kan testamentere væk fra dem, uanset hvad du ellers ønsker. Så hvor meget er det så? Jo, det er en fjerdedel. En fjerdedel af den andel, som dine børn eller din ægtefælle skulle have arvet ifølge lovens almindelige regler, den er låst fast. Den del har de krav på, lige meget hvad der står i testamentet. Der er dog en vigtig detalje. Du kan i et testamente bestemme, at tvangsarven til hvert af dine børn maksimalt skal være på 1 million kroner. Det giver jo lidt mere fleksibilitet og kontrol, især hvis man har en meget stor formue. Nu kommer vi til en virkelig interessant del af loven, for der er en person, som har en helt særlig og ret magtfuld position. Den efterlevende ægtefælle. Det handler om meget mere end bare at være en almindelig arving. Loven opstiller egentlig 2 helt simple scenarier. Hvis I har børn, så arver din ægtefælle halvdelen, og børnene deler den anden halvdel. Færdig. Hvis I ikke har børn, så arver din ægtefælle det hele. Så i det mest almindelige scenarie, altså hvor der er børn, er standardfordeling en ren 50-50-deling. Halvdelen går til den efterlevende ægtefælle, og den anden halvdel bliver så delt ligeligt mellem børnene. Men ud over den her andel, så har ægtefællen et par ekstra kort på hånden for at sikre, at vedkommende ikke står helt på bar bund. De kan f.eks. tage personlige genstande ud, før resten af boet bliver delt. Og så er der det, der hedder suppleringsarv, som er en slags økonomisk sikkerhedsnet. Okay, men lad os blive helt praktiske. For hvad sker der egentlig, når 4 personer gerne vil have den samme værdifulde eller måske følelsesmæssigt vigtige ting fra boet? Det her er jo en klassisk kilde til konflikt i mange familier. Familiens sommerhus for eksempel. Både ægtefællen og et af børnene vil gerne overtage det. Hvem har så første rettighed? Udgangspunktet er, at ægtefællen har første seer. Men, og det her er ret interessant, et barns dybe personlige tilknytning til en genstand kan faktisk trumfe ægtefællens krav. Hvis tingen har en helt særlig erindringsværdi for barnet, ja, så kan barnet have første seer. Og så til sidst skal vi lige runde en af de mest unikke og, uventede dele af dansk arvelovgivning. Noget, som jeg er ret sikker på, at de færreste kender til. Det lyder måske lidt mærkeligt, men den her regel betyder, at svigerfamilien pludselig kan komme ind i billedet igen mange år senere. Familien til den ægtefælle, der døde først, kan rent faktisk arve fra den ægtefælle, der levede længst. Men, hold lige fast. Det sker altså ikke bare sådan lige. Der er en hel række ret strenge betingelser, der skal være opfyldt. Den længstlevende må for eksempel ikke have giftet sig igen eller selv have fået børn. Det er en regel for helt specifikke familiesituationer, hvor tanken er at føre arven tilbage til begge slægt. Så alle de her regler er lovens standardskabelon. Men spørgsmålet er jo, om den skabelon passer til netop din familie.
At kende de her grundregler er jo det allerførste skridt, hvis man vil beslutte, om man måske selv skal tage styringen og lave en plan med et testamente, der afspejler ens egne helt personlige ønsker.